Nå, jeg klarer lige det sidste stræk, så tager vi noget frokost, ikke? Nu er det jo også mig, der fører 4-6. Jeg skriver lige ham her. Ja, helt ærligt. Lige nu stopper du for fanden. Det kan du ikke mere. Desværre. Nej, for fanden. Jeg skulle da kun lige holde dig i 5 minutter, altså. Ja, men der er 0 observationstid her. Det er standsningsforbud. Hey! Hvad skete der lige der? Hey, nej, nu er det ikke det der, helt ærligt. Jeg er ked af det. Jamen for fanden, altså. Jeg skulle da kun være væk i 5 minutter. Ja, men her er der 0 observationstid. 0 observation? Hvad snakker du? Jeg har været her i 5 minutter. Prøv at høre her, kammerat. Prøv at høre, jeg er ikke din kammerat, okay? Nej, men nu skal du slappe lidt af. Slap af, jeg har været her i 5 minutter. Ja, desværre. Det er ikke mig, der laver regler. Ej, helvede, prøv nu lige at være lidt sød. Du skal ikke røre. Hey, stop! Det var vist ikke helt i orden, det der skete her. Situationen her er sat lidt på spidsen. Men i hverdagen har vi et fælles ansvar for at værne om den gode kultur på arbejdspladsen. For eksempel hvordan vi håndterer konfliktfyldte situationer og utilfredse borgere. Oplever vi noget, der kan gøre os bedre, er det vigtigt, at vi siger det højt og tager en faglig snak om tingene. Så sikrer vi kvaliteten i vores arbejde og den gode service over for borgerne. Taler I om faglighed på jeres arbejdsplads? Sig det højt. Gør det fagligt.